der, hvad laver du? Hvad laver du? Hvor er du at stjæle min bil, der er derinde? Ved du hvad? Jeg vil gerne interviewe dig. Om hvad? Om alt muligt. Så stille, så jeg kan filme dig. Alle skal se, hvordan du ser ud. Jeg kan se dit ansigt. Nej. Det er bare mit eget ansigt, der bliver spejlet. Hvad synes du om, at folk de går og punkterer træerne? Ja. Man kan sige så meget, man har så mange meninger. Hvor mange meninger har du? Det er da okay, de gør det. Har de ikke lov til det? Nej. Hvorfor? Det er imod reglerne. Hvad fanden? Det gik bare ud. Der står en dreng med navn. Drengen. Jens Bentesen. fra Roskilde. Festivalen. Han blev født på Roskilde Festivalen og har boet på Roskilde Festivalen lige siden. Han har aldrig været ude på Roskilde Festivalen undtagen lige nu. Hvorfor græder han? Det er sgu da godt. Jeg er lykkelig. Hvorfor? Du bor i Slagelse nu. Med en lejlighed i Aarhus. Og din mor er dansk-svensker fra Norge. Og din far er tysk-dansker fra Frankrig. Ej, nu kæft! Fuck dig! Jeg kan ikke ramme så godt mere. Nej! Du siger ikke noget. Hvorfor? Prøv lige vent! Prøv lige gøre det igen, jeg skal lige zoome ind. Jeg er stress. Der lige igen, før du dør. Jeg skal lige bruge den. Tak. Jeg skal bruge den. Det var så slut herfra. Og vi har ikke andet at sige end hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Nej, jeg skal lige filme ind. Hasta la vista.